En anden øltype eller ølstil, der også har en meget karakteristisk smagsprofil, er sådan set hele rækken af belgiske øl. De er oftest lidt stærke i alkoholen, fordi der er tilsat sukker, og så har de nogle meget særegnede gærtyper, som skaber en meget klassisk belgisk profil. Og det er en blanding af både ester og fenoler, der spiller ind. Det er både røde æbler og frugt, og så er det også nelliker og så fremdeles. Man får en meget lys øl, men har sådan en kraftig krydder, så meget man skal tro, at der er faktisk proppet rigtig mange krydderier i. De kan også fylde krydderier i øllen, men mange gange så er det sådan set helt og holdent fra gæren. Er sådan lidt sød, men også lidt skarp, og har den her, jeg vil kalde det typisk krydret belgisk, som man finder i rigtig mange øltyper fra Belgien. Om de så er klosterbrygget eller industribrygget, det er sådan set næsten det samme. Ja, så bliver du udsat for lidt belgisk øl her. Det er om noget måske den bredde af øl, som folk måske kender til her i Danmark. Det er det, vi har haft i landet længst tid. Den lugter lidt af nytårsaften. Sådan lidt krudt. Lidt krudt. Ja. Lidt champagnekrudt. Jeg har ikke fået meget champagnekrudt her på det sidste, men utrolig kraftig smag. ja. Ja, den bider sådan lige. Jeg tror, det er alkoholen, der også ligesom bider en lille smule i forhold til. Belgisk gær kan også producere det, man kalder fusel-alkoholer, som er sådan lidt højere alkoholer i forhold til ren etanol-alkohol. Og det kan give den her lidt mere prikken på tungen. Den er lidt over i en vin næsten. Det er den sådan set, ja. Det er den. Ja. Men man bliver sikkert hurtigt fuld. det gør man med 8,5%, så går det meget godt. Men de findes jo meget forskellige bredde af det her belgiske øl. Det kan både være lyst, det kan være mørkt. Hvis man har nogle mørkere belgiske, giver det oftest noget sødere præg og noget mere fyldigt. Mange belgiske øltyper er egentlig grundstilarten for rigtig mange julebryg. Og man så kan lide det eller ej. Men man ser ikke så mange pilsner udseende julebryg op omkring jul.